Det ser jo, der er vinterhaven lige foran. Det er den, vi skal stå. Det er jo ikke helt så kompakt. Masterplan konkurrencen handler jo om, at vi vil rigtig gerne udvikle området sammen med, hvad hedder det, Frederiksberg Kommune, helt nede fra, hvad hedder det, Solbjerg Plads, og så hele vejen op her til Fasanvej. Og for at gøre det, så har vi udskrevet en masterplan konkurrence. Og jeg tror her, det er vigtigt at sige, hvad er en masterplan konkurrence? Ulrik vil også sige lidt om det. Men det er i virkeligheden en skitse til, hvor forskellige volumener kan ligge. Det er sådan noget med nogle højder og drøjder, men det har ikke noget at gøre med, hvordan bygningerne ser ud. Så I vil se en masse billeder af nogle bygninger på de forskellige plancher, vi har hængt op. Men det er altså ikke et udtryk for, at det er sådan, det kommer til at se ud. Det er bare et udtryk for, at det er sådan nogle, i virkeligheden de pladser, som man kan se imellem bygningerne. Det er sådan dem, der nu sidder og laver de her forslag, kunne forestille sig, at det kommer til at se ud. Så området altså, og skal til at sige, hvad kan vi så gøre inden for det? Ja, jeg hedder Ulrik Winge og er by- og miljødirektør i Frederiksberg Kommune, og vil også gerne sige velkommen til jer alle sammen. Opmærksom på det og det og det i det videre forløb. Det vil vi gøre. Så det er jo sådan en mulighed for at kigge med i det, der er sket indtil nu. Danne sig et indtryk. Man kan jo rundt og kigge og sige, det der det ser spændende ud, eller det der ser bekymrende ud osv. Men i den ånd, at vi er altså et lille skridt, kommet et lille skridt videre. Det tager også noget tid, før der sker noget for alvor. Man kan sige, nu her, vi regner med at kunne offentliggøre vinderen sådan en gang i slutningen af november, starten af december. Så skal vi ud og have en masse omkring lokalplan og finansiering osv. på plads. Det er også der, hvor der vil være en høring efter en masse regler og formelle ting. Så der vil være god mulighed for at komme med input. Det tager nok hele 15. Så skal vi i gang med at lave noget, hvad hedder det, når lokalplanen er vedtaget, jamen så skal der udskrives først en arkitektkonkurrence, så skal det projekteres, så før der begynder overhovedet at være nogen, der går i jorden herude, der er vi i hvert fald fremme i noget, der hedder en 2018, før der er nogen, og det kan også sagtens være, at det går meget længere tid, før der sker noget. Det er jo ikke sådan, at CBS har penge til bare at gå ud og bygge alt det her i morgen. Vi har sagt, og det var så dem. Jeg personligt mærker, at vi som repræsenterer CBS er interesseret i at bygge flere og flere bygninger. Det er fint nok. Men jeg forstår det ikke fra kommunens side. Hvad er det, I er interesseret i at bygge her? Hvordan kan man udvide CBS? Hvor højt kan man bygge, og hvor bredt kan man bygge,